meget ung og tilsyneladende forelsket Travis Scott fik sidste gang lov til at blive far til det, der bliver åkande Scotts næste fødsel her i 100 Baby Challenges hos Kravit. Men helt ærligt, så ved jeg faktisk ikke, hvor stolt jeg er af det. Prøv lige at se, hvad der skete sidste gang efter at de var smuttet. Og Kanne, hun tog jo selvfølgelig ud og fik testet, om hun var blevet gravid, efter det der anden omgang Yahoo, som I ikke rigtig lige fik lov til at se. Og prøv at se, hvordan Travis han reagerede på det. Helt ærligt, Travis, det kan du bare overhovedet ikke være bekendt, det der. Hun ligger lige herinde og tager sin skønhedssøvn, men øh, lille Leander er vågen, så det er altså ikke sikkert, at den skønhedssøvn den kommer til at vare ret meget længere. Jeg kan også se hernede, at hun er virkelig, virkelig sulten, så jeg er nok også nødt til at få hende givet noget mad på et eller andet tidspunkt. Nu sker det. Travis Scott er så vild med Åkande Scott, at han frier til hende. Øh, undskyld. Øh, kan du bestemme dig, Travis? Det ser vi altså aldrig i livet til. Vi vil simpelthen ikke være gift med ham. Okay, nu bliver han ked af det. Altså, han afskyrer hende, han elsker hende, han bliver ked af den, når hun ikke vil gifte sig med hende. Men, altså, det kan vi ikke tage os af. Det, vi kan tage os af, det er, at vi skal have givet vores barn noget mad her. Så kan det godt være, at øh, vi ikke lige selv får noget at spise, men det er ikke så vigtigt. Vi giver dem noget mad, og vi skifter blæ og sådan lidt forskellige ting. Som I kan se, så blev det altså ikke lille Atlanter, der kom til at virke åkande. Det blev i stedet for... Hvad, hvor meget uvenner skal vi være med ham der, Travis? Kan vi ikke skælde ham ud eller et eller andet? Okay, han vil ud og, hvad hedder det, gøre sig selv eh, godt til ude i, øh, ude i spejlet. Travis godt synes, at okay, han er sød og vil gerne være bedste venner. Altså, nu har vi jo brugt ham til det, vi skal. Altså, jeg synes stadigvæk, vi skal se aldrig i livet. Jeg er stadigvæk ikke kommet mig over, at han var så fuldstændig dum sidste gang, og bare synes, at... Øh, ja, jeg ved ikke, hvad det var, han viste med de der fakter, men han var i hvert fald ikke vild med os. Så det ser vi også aldrig i livet til. Og ved I hvad? Jeg tror faktisk, hun bliver så gal på ham, at vi lige prøver at kigge i de her lede interaktioner. Jeg ved godt, det ikke er pænt at skændes for børnene, men det gør vi altså. Vi skændes lige lidt om noget børneopdragelse, og vi kan også lige skændes om karriere, for det kan være, at han ikke synes, det er passende, at hun livestreamer osv. på nettet, når hun har de her små børn. Okay, han ligger der i tuder. Åh, Kanne, hun havde i det mindste så meget pli, at hun lige gik ind i et andet rum, når hun skulle skændes med Travis. Kan vide, om vi kan komme til at slå ham? På en eller anden måde, så har jeg det bare sådan, at jeg mega godt kunne tænke mig at slå ham. Kan vi komme til det? Flere valg. Det må da næsten kunne... Uh, kunne... Ej, jeg ved hvad, vi sætter ham til at gøre rent. Det er simpelthen det, vi gør. Nu er de blevet godt og grundigt uvenner. Og så prøver vi at sige til ham, at han skal gøre rent. Og så ser vi, om han vil, uh, om han vil overholde det. <laughs> lille Leander, han har bare grædt og grædt og grædt. Han har bare overhovedet ikke synes, det var særlig rart, at mor og far, de skændtes ind i soveværelset. Men nu kommer Åk, heldigvis ud til ham og får givet ham lidt mad og sådan de der ting, man skal gøre ved babyer. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har sat hende til at skifte blik, men det skynder jeg mig lige at gøre. Og Kanne skal i det her afsnit både passe på sig selv og passe på sine babyer. Og så ville det bare være rigtig, rigtig rart, hvis vi kunne komme så langt, at vi kunne få de der babyer til at blive tumlinge. Travis, han er altså rimelig fræk. Han tager stadigvæk mad og sådan noget i vores lejlighed. Altså har han slet ikke forstået, at vi ikke gider at se på ham. Og Kanne, hun har startet et øh, falsk rygte om Travis, og det er han faktisk rimelig ked af, men til gengæld har hun fået øh, balladefærdighed. Og de der børn, de skriger og skriger og skriger og skriger. Altså jeg har allerede lidt fortrudt, at vi har fået dem, og at vi skal have så mange godt, åh, Kanna, at du lige kan tage dig af det der. Der er også bliver og alt sådan noget, mens Travis han sidder og tænker på folk med kasser over hovedet. Travis, du skal ikke bruge den computer lige nu. Tag lige og fisk hjem til dig selv. Og kan hun står og synger ude i badet, og når hun er færdig med det, så skal hun altså livestreame. For det prøver lige at se her, i forhold til hendes arbejde, så skal hun altså lave en livestream. Hun er så godt henne her, i forhold til at blive forfremmet på sit arbejde. Hun skal først på arbejde om to dage, så Travis, hun er altså nødt til lige at bruge den PC. Uh, så får I også lige et uh, sæt tøj mere at, se fra denne her, uh, de her tøjsæt, jeg har givet ukende. Har hun ondt i maven, eller hvad? Hun tog sig i hvert fald til maven. Ej, det er nok bare fordi fordi hun har en baby derinde, tror jeg ikke det? Okay, hun skal simpelthen livestream, livestreame, mens hun har den her forbandelse i dag. Den skal vi altså også på en eller anden måde finde ud af og få hende til at miste. Men det kræver altså, at vi øver en masse magi. Så I kan godt se, at vores babyer de skal gerne blive ældre i dag. Vi skal have øvet en masse magi, og helt ærligt, så kunne det altså også være fedt, hvis vi kom i gang med at arbejde på den der kælder. Om vi kan nå alle de der ting, Ej, jeg tvivler lidt, men altså, vi kan da prøve at gøre så meget som muligt af så fik hun gennemført den livestream dejligt. Okay, hun er bare mega træt. Vi må hellere lige smide hende i og sove. Træt og kvalm. Ej, det er virkelig en dårlig kombo. Det var en vellykket stream, og Åkande fik 12 følgere. Jamen <laughs> ham, Travis, han holder aldrig op. Travis synes, at Ørkane er godt og sød og vil gerne være bedste venner. Og ved du hvad, Travis? Så får du lov denne her gang. Hvis du så gerne vil være bedste venner med os, så fint nok. Travis forsøger at tage sig af den her baby Leander, imens Åkande, hun lige fik fred til at gå på toilettet, men helt ærligt, Travis, jeg vil godt have, at du lige skudder over, fordi det er så meget, meget nemmere for Åkande at tage sig af børnene, hvis du gør det. Og jeg tror alligevel ikke, du har tænkt dig at passe dem ordentligt. Og så kan hun lige få lov til at høste alt bagefter. Det er godt, det er en stakket frist, vi skal have de her babyer. Hun må også hellere lige få høstet alt ude i haven, og måske lige grave nogle ting op herhenne, fordi øh, ja, vi skal jo altså stadigvæk blive ved med at tjene nogle penge. Vi ved ikke også, at vi har nogle frøer, vi kan afle på en eller anden måde. Lad os bare prøve at afle dem der, og så har vi to ekstra af dem her. Okay, det er altså ikke ret mange penge, det giver os, men nu sælger vi lige dem. Åh, Kanne, hun bliver bare forstyrret af det der skrigeri over alt. Kan I høre det? De der babyer, de bare skriger og skriger og skriger. Hun forsøger ellers lige at få sådan lidt fred til at gå rundt ind i, ude i sin have, og lige sådan forordne nogle af de ting. Prøv lige se her. Der skal også spredes mod insekter, og der skal fjernes ukrudt fra planterne. Altså, åh, Kanne, du må, du må komme i gang med det her havearbejde. Prøv lige at høre her, Travis. Vi er blevet bedste venner med dig nu. Så er det mindste, du kan gøre, det er der at tage dig af det der barn, mens vi går rundt ud i haven og laver vores havearbejde. Du skal da ikke bare sidde der og spille computer. Altså, du er da fuldstændig ubrugelig. Travis Scott vil gerne gå skridtet videre ved årkande mod hver kærester. Jamen, altså, Travis, det gider vi ikke. Det gider simpelthen ikke at være kærester med dig. Altså, du tager dig ikke engang rigtigt af de børn der. Han vil simpelthen bare ikke give slip. Det er da helt vanvittigt, så meget han er pushy. Til gengæld så skifter Okane virkelig tøj tit, så jeg kan godt lide, at jeg har givet hende nogle forskellige outfits. Okay, nu er der simpelthen skrigeri i stereo. men altså, jeg magter ikke det her. Altså tre dage, det er virkelig, virkelig lang tid. Er det ikke noget med, at der kommer sådan en heroppe, hvor de siger, at så må vi gerne lave aldersovergang, og så må vi gøre det. Prøv lige at se her. De er faktisk så langt hen, at de gerne må få fødselsdag. Åh, oh, det var heldigt, fordi hverken Okane eller jeg magter simpelthen noget mere. Jamen så lad os lige skynde. Nej, ved du hvad? Nu sover de. Så skynder vi os lige ind og sove. Og så når vi har taget en lur, så kan de få en aldersovergang. Nu vil jeg altså have fødselsdag, siger Alje. Men åh, okay, hun finder altså lige ud af, hvad der er galt først. Fordi det er altid rast lige at få lavet de her aldersovergange på et tidspunkt, hvor børnene de har det sådan nogenlunde godt. Vi kan også lige så godt lige give dem noget bryst, fordi altså så er det overstået. Alge var jo vores første fødte, så derfor så skal alge selvfølgelig også være den første, vi laver aldersovergang overgang på. Gå lige ud af billedet, Travis. Det her, det har ikke noget med dig at gøre. Alge bliver ældre, og vi laver selvfølgelig bare denne her, hvor vi lige tager det helt tilfældigt. Det er blevet til en fjollet tumling. men det er da bare i jorden. Okay, de der solbriller. Jeg ved ikke, hvorfor de altid skal have de der solbriller. Men fint nok. Med det. Lad os lige sige skift blæ og give noget mad herovre, og så ser vi også aldersovergang herovre. De der små ternede bukser kan jeg egentlig meget godt lide, men altså udover det, så skal vi nok lige ind og have skiftet noget tøj på de her tumlinge. Okay, vedkommende skiftet bare selv tøj, og så vedkommende far ud i haven eller hvad. <laughs> så får vi da også lige set nogle forskellige outfits, men der kommer altså lige en aldersovergang mere. Sådanne her. Åh, oh, hvor er det fint. Så en fjollet tomning og en charmetrol. Atlanter er blevet en charmetrol. Okay, han er helt lyshåret. Okay, han er meget, meget mere lyshåret, end Travis er. Nå ja, det er jo heller ikke ham, der... Det er Simeon, der er far til dem. Han ser dem meget anderledes ud end det der. Jeg har altså fået et par beskeder siden sidste gang i forhold til det her stamtræ, fordi noget jeg ikke bemærkede, altså noget jeg i hvert fald ikke sagde noget om, men som jeg bare gik ud fra, at de alle sammen havde set, det er, at noget af det, der er forsvundet, det er jo altså et åkande, og Markus, de er jo i virkeligheden halvsøskende. Og det kan man jo ikke se her. Det kan man kun se, hvis man går ud på de andre stamtræ, og så leder efter dem derude. Men ikke, hvis man går herned til de her... Øh, børnebørn hernede. Men det regnede jeg egentlig bare med, at I sådan selv havde fundet ud af. I så vil jeg komme med en lille opfordring til jer. Kunne I ikke være søde og smide kommentar under videoen, i stedet for at skrive til mig? Fordi det gør bare noget rigtig, rigtig godt for, at mine videoer, de kan blive set af andre. Så hvis ikke dem allerede har gjort det, så skøn dig lige og smid en kommentar her under videoen, hvis du ser med nu. Vi sælger ud, så der kan bygges hus. Jeg har lige sørget for, at de her tumlinge, de har fået lidt andet tøj på. Jeg er helt vild med de her tern til alge. Hun står altså her ude i haven og pludrer lidt med træerne. Det er så sødt, at de her tumlinge, de efterhånden kan forskellige ting. Og jeg så bare fingre for, at det der ekstra stadie, at det kommer snart. Og så alligevel, så gør jeg ikke, fordi altså, det kommer jo til at gøre 100 baby challenge endnu sværere. Men det vender vi tilbage til til den tid. Prøv lige at se lille land og han vil ud til sin søster. Hvor er det altså sødt. Vi kan lige sætte ham til at pludre med det her træ. Men så skal jeg altså også ind og se, om ikke de hun er ved at få lavet lidt mad til dem. For de er virkelig sultne, de her tumlinge jeg havde egentlig forestillet mig, at uh, Diana hun skulle være en noget bedre mor for de her tumlinge, men vi lægger bare ud med, at de selv tager en uh, position. Atlanta hapsede simpelthen stolen lige foran Allie. Det er så sjovt, at de bare altid elsker at sidde i de her uh, forskellige forskellige lænestole. Og prøv lige at se, hvor cute det er. Han sidder med sine små bitte gummistøvler heroppe. Åh, men han er bare for sød. Lad os lige få ham til at lave nogle stabler også. Ali valgte derimod at spise ind på deres nye værelse, og nu sidder hun altså også her tumlinge -bid på iPaden. Jeg ved godt, vi mangler noget lys i huset, men prøv lige at se, vi har 51 simuloner, der er altså ikke ret meget at gøre godt med. De Anna, hun er dukket op, og prøv at se, hvordan hun holder øje med sine børnebørn. Hvor er det altså bare sødt? Selvom det er lidt uhyggeligt, så er det bare sådan ligesom, om hun sidder lidt langt væk sådan og kigger på dem, og ja, tager sådan hensyn til dem også. Ej, hvor er det altså bare godt, at Lander har fået et niveau i tænkefærdighed? Så han smutter lige hen og siger, Øh, hvad er det for en, der er der? Åh, prøv lige at se, hvordan mor de Anna, hun krammer. Og så kan han åbenbart også sige, boghjælp, skal vi se, om vi kan få de andre til at læse historier for ham. Altså, det kan da godt være, at vi kan få noget godt ud af denne her mormor. Diana, hun har simpelthen taget en børnebog i, i hånden. Giv videre, om det er den med det lille tog, for den kunne Åkande jo bare virkelig godt lide, da hun var mindre. Og så går hun altså her ind og sætter sig, og så læser hun bog for ham. Ej, hvor er det sødt. Imens mormor Diana hun læser, så kan vi da lige tage en lille runde rundt i huset. Jeg har bygget et lille værelse til Atlanta og Alge. Uh, Atlanta har fået niveau 2 inden for færdigheden fantasi. Det hjælper åbenbart godt, at mormor er der. Og så har jeg fået flyttet den her, det her lille stueområde herover til Åkande, og hun har også stadigvæk fået sin streamingstation. Køkkenet er der ikke sådan lavet det store om på, der er bare blevet plads til at spise område til dem. De har fået en potte, men de har så ikke fået et badekar endnu. Det ved jeg godt, de på sigt skal have, men jeg kunne lige få det til at være den der bygningstype nummer to, ved at gøre det på denne her måde. Og jeg vil gerne vente med at lave det sådan, at de ikke får så hurtigt færdigheder. Så det prøver jeg sådan bare lige at gøre på den måde. Det kan godt være, at det er lidt snyd, men altså til gengæld, så snyder vi ikke med hendes behov mere, selvom jeg godt nok synes, vi har brug for det. Og Kanne, hun er lige stået op for at komme til at læse lidt for Atlanta for at få ham til at sove. Men det ser der ud til, det er Alja, der går derover i stedet for. Det kan være, det er Alia, hun læser for. Nej, Alja vil bare tage den seng der. <laughs> De kan helt komme op og skinne som det her med godnat-historien. Der er to virkelig, virkelig trætte tumlinge herinde, og mor Kanne, hun forsøger altså at læse for dem. Men prøv lige at se her, Alja har lagt sig herovre. Jeg tror altså lige, vi skal væk hende, og så tror jeg, vi skal på puttet hende bagefter. Det er da synd, at hun skal ligge der og sove. Så blev hun færdig med den godnat-historie, og jeg tror lige, hun får vækket her. Og så tror jeg lige, vi kan få hende til og øh, for den der tumling puttet. Læg alge i seng. Og så skal hun altså også selv have lov til at komme ud på toilettet. Det er helt vildt så meget, hun skal tisse. Og sørme om ikke også hendes mor har ødelagt noget her. Men det er jo fint, fordi så kan vi jo bruge noget magi og lave en repario. Ej, okay, hun er virkelig også beskidt. Hun nåede altså at tisse i bukserne så må vi altså lige få hende til at tage et brusebad. Må ikke, åh kanne, hun synger en lille sang i badet. Det plejer hun jo altid at gøre. Det er virkelig, virkelig hårdt, det her med at have tumlinge. Men jeg synes alligevel, at det, kører sådan nogenlunde. Okay, åh kanne, hun synger ikke engang i badet i dag. Det er altså lidt ærgerligt. Til gengæld, så har hun jo altså opnået denne her ting hernede i forhold til hendes, hendes stræben. Hun vil jo gerne være den her superforælder, og oh, nu kom sangen. Og noget af det, hun gerne vil, det er, at hun gerne vil disciplinere sin tyk tumning eller sin teenager fem gange. Så det kan godt være, at vi skal se, om de der børn, de kommer til at lave nogle ulykker. Sådan der, Åkande. Okay, Hvad vil du så? Du er sulten, men det tror jeg altså ikke er det vigtigste. Uh, det er blevet sommer. Det er fedt for vores grøntsager, fordi så kan vi altså øh, få dyrket en masse af dem. Jo, hun tager noget at spise alligevel. Ved du hvad, åkande, Det får du lov til. Og så øh, siger jeg i mellemtiden, tak for denne her udgave af 100 Baby Challenge. Det har været hyggeligt, at du så med. Jeg glæder mig allerede rigtig meget til næste gang. Hej hej!